Hvor mange han har tænkt sig at tage en erhvervsfaglig uddannelse? Billedet viser sit tydelige sprog. Der er langt mellem de unge, som eksempelvis her i 9. klasse på Gilbroskolen, der vælger en erhvervsfaglig uddannelse. Faktisk var det kun 13% af sidste års afgangselever fra 9. og 10. klasserne i hovedstadsregionen, der søgte ind på eksempelvis mekanikerlinjen, begyndte som handelselev eller sosu-hjælper. Og det er et problem. Jamen, der er jo vældig meget brug for faglært arbejdskraft i samfundet fremover. Det ved vi, der kommer til at mangle ganske mange faglærte. Og derfor prøver vi på at gøre uddannelsen lidt mere spændende. Vi kan jo se, at antallet af unge, der søger erhvervsuddannelserne, falder år for år og er faldet i løbet af det sidste år et par point hvert eneste år. Og det er rigtig ærgerligt. Derfor er CBH Vest i samarbejde med 2 af hovedstadens erhvervsskoler, Sopo og Tech, gået sammen om at udvikle et nyt og styrket grundforløb, der skal tiltrække flere unge til erhvervsuddannelserne. Tiltaget hedder Next EUD, løber over de næste 3 år og er finansieret af såvel de 3 skoler samt Region Hovedstaden og EU's Socialfond. Med det her tiltag, Next EUD, prøver vi ligesom at samle kræfterne. Altså det vil sige, lave det fagligt udfordrende, lave det spændende, socialt udfordrende, og prøve på at give det en styrke, så det også uddannelsen er med til at fastholde. I det hele taget er der mange nye måder at gribe uddannelsesforløbet an på igennem Next EUD, hvilket også eleverne har bidt mærke i. Jamen det med, der er mange projekter. Det er lidt mere sjovt arbejde, det du kommer op på et højere niveau i en almindelig HG. Du kommer ud og stifter bekendtskab med resten af verden og får noget mere erfaring i din skoleperiode, end det kun er skoletimer, du har. Så det med at kunne kombinere flere ting under uddannelsen, det er meget vigtigt for dig? Ja, det vil jeg mene, fordi at, også som du kan se, hvis du spørger hvilken som helst, der har en ekspert, så mener de også, at kvote 2-elever er bedre end kvote 1-elever, fordi dit snit i dag fortæller kun nødvendigvis noget om, hvor god du var til at gå på lige præcis den skole med lige præcis de timer. Hvorimod din erfaring siger noget om, hvor god du er til at klare en hverdag. Selvom Osvald, der tidligere har læst en HG, kun er et par uger inde i de i alt 40 uger lange forløb, som Next EUD løber over, så er han positivt stemt. Jamen indtil videre, så ser det meget lovende ud. Det lugter lidt hen af det, jeg oplevede sidste år, men med nogle forbedringer, så det skal nok blive rigtig godt. Eva Hoffmann Bang håber, at elevernes succesoplevelse fremover vil inspirere flere til at vælge erhvervsuddannelserne. Men i første omgang gælder det om at få så få som muligt til at droppe ud. Stod det til direktøren, så endte det med at blive ingen. De skal blive der. De skal blive der. Sådan er verden selvfølgelig ikke. Men det ideelle er, at de får så meget smag for uddannelsen, så de bliver der. Så vi har ikke sat et succeskriterium op på den måde, og det ved jeg heller ikke, om det tjener noget formål, men de skal sørme blive der. Også blandt de 18 elever er der tro på en bedre fremtid for erhvervsuddannelserne via Next EUD. Jeg tror ikke, der er så mange, der dropper ud fra sådan en klasse her, som der er en almindelig klasse, nej.